Jeg har undersøgt det danske tv-dramasættet, og hvordan de rejser rundt i verden. Forskningsmæssigt er det rigtig mange vigtige ting, vi kan lære af det her. Fordi der er netop at forstå de her mere dynamikkerne inden for medieindustrien, både lokalt og globalt. Dessuden så er det jo, sidder vi inde med en hel del viden, information, som også branchen har et interesse af. Så vi er jo jævnlig i kontakt med dem, der producerer det og distribuerer det, sælger, producerer det, de her tv-dramaserier i Danmark. Og de kan dra nytte af den viden, vi har af slutserierne, for eksempel i Australien og Japan. Hvad siger de? Hvad tænker de? Hvad kan de lide? Og de også kontakter, vi har internationalt med branchen på de forskellige markeder. Dessuden så er det jo institutioner som Visit Danmark og Eksportrådet og dem, der som mere sekundært også har interesse i at se, hvordan de her tv-dramaserier kan være med til at repræsentere og brande Danmark.